Jeg vil vise, hvordan man kan taste lidt mere kompliceret brøkudtryk, og hvordan man kan genbruge sine indtastninger. Lad os se på følgende udtryk her. Jeg synes, det nemmeste er at taste sådan et udtryk som det her ved hjælp af brøkskabelonen. Og hvis man har en lommeregner med Multiview, så kan man bruge brøkskabelonen. Så jeg taster her. Så kommer der en skabelon frem, hvor jeg så skriver tæller og nævner hver for sig. Og i tælleren stod der 2 plus 3. Og så skiftede jeg til nævneren med piltasten ned. Og der stod 2 gange 4 plus 5. Sådan, og så trykker jeg Enter for at få svaret. 5/13. Hvis jeg gerne vil se facit som et decimaltal, så kan jeg bruge dobbeltpiltasten her og få omskrevet 5/13 til et decimaltal. Nu er det måske ikke alle, der har brøkskabelonen på deres lommeregner. Man kan gå ind her i Mode og se, om den er slået til. Hvis jeg trykker på Mode, så kommer jeg ind, hvor jeg kan indstille, om jeg regner i grader eller radianer og forskellige andre ting. Og den nederste linje, der kan jeg skifte imellem Classic og MathPrint. Og MathPrint er der, hvor brøkskabelonen er slået til. Så hvis den ikke er slået til hos dig, så går du bare hen til den og trykker Enter. Så bliver den slået til, og jeg kommer tilbage til beregningsskærmen ved at trykke Second Quit. Sådan. Hvis man ikke har den på sin lommeregner, så må man taste brøkudtrykket ved hjælp af parenteser. Så må man skrive hele tælleren i en parentes, og det var 2 plus 3. Parentes slut. Divideret med. Og så skal der også parentes om hele nævneren. Og den hed 2 gange 4 plus 5. Parentes slut. Og trykke Enter. Så får vi det samme resultat. Så hvis man ikke har brøkskabelonen her, så må man bruge parenteser rundt om hele tælleren og hele nævneren. Her kan man så også få omsat til, man får decimaltallet omsat til et brøktal, altså 5/13. Lad os se på det her udtryk, hvordan vi skal taste det. Jeg vil skrive begge brøkkerne med brøkskabeloner. Så i tælleren, i den første brøk, skal der stå minus 5, og her er det, man skal huske fortegns minus og ikke regne minus. Og så skulle jeg have 3 stående i nævneren. Og så hopper jeg ud af brøkken ved at trykke på pil til højre. Så kan jeg skrive plus. Og så den næste brøk skriver jeg også med brøkskabelonen, og den hed 3 over 4 plus 1. Sådan. Og så kan jeg bare trykke Enter og få svaret minus 16/15. Og igen, ligesom før, så kan jeg jo få omskrevet til decimalrepræsentationen ved at klikke på dobbeltpiltasten her. Lad os nu sige, at jeg gerne ville gange med 10 i den sidste brøk. Det vil sige, at jeg vil jo egentlig gerne kunne komme tilbage til min indtastning her, og så bare tilføje et gange 10. Og det kan jeg faktisk godt. For hvis jeg herover går tilbage til min indtastning, altså her, og trykker Enter, så kommer den ned på indtastningslinjen, og så kan jeg så tilføje gange 10 ud for brøkken og trykke Enter. Så når du skal taste brøkker, så brug brøkskabelonen eller parenteser om tæller og nævner. Og udnyt også, at du kan genbruge din indtastning, hvis det skulle være relevant.